Hej, velkommen. Har I et menukort? Ja. Her er menukort. Jeg vil gerne have en kaffe. Sort eller med mælk? Med mælk, tak. Lille eller stor? En lille, tak. Okay. Har I en croissant? Ja, vi har croissanter. Kan jeg få den her? Ja. Her eller 2 går. Her, tak. Fint. Kan jeg betale med kort? Ja, selvfølgelig. Tak. HA, en god dag. Tak i lige måde.